Peter? Ja, det er Mogens. Hallo? Hallo? Jeg er faldet. Hvem er det, siger du? Jeg er faldet, det gør jeg. Jeg vil have hjælp nu. Jeg falder ned fra stolen. Hvem er det? Ja, det er Mogens. Mogens? Ja, jeg ringer til. Ja, det gør ondt på mig nu. Jamen, hvem Mogens? Jeg har bare ringet til et nummer. Jeg skal have hjælp nu. Jamen, jeg ved slet ikke, hvem du er. Jeg har faldet ned fra stolen. Jamen, hvem? Jeg vil have hjælp nu. Hvem er Mogens? Mogens Glistrup. Jeg falder ned fra stolen. Jeg er ikke kommet op igen. Jamen, ved du hvad? Jeg kender dig slet ikke. Nej, men jeg har ringet til et nummer. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det gør ondt. Jamen, så må du ringe til et andet nummer, du kender. Kan du ikke ringe til nogen, der kan komme og hente mig nu? Jamen, jeg ved jo ikke, hvor du er henne. Hold nu. Hjælp mig. Jamen, jeg ved ikke, hvor du er henne. Jo, jeg er nede på plejehjemmet. Jeg kan ikke høre noget. Det gør ondt nu. Jamen, jeg kan ikke hjælpe dig. Du har fået fat i et helt forkert nummer. Kan du ikke ringe til det, Heidi? Jamen, jeg ved ikke, hvem Heidi er. Jo, det gør ondt i ribbenen nu. Jamen, for søren, jeg ved ikke, hvem du er. Jeg er Mogens Glistrup. Det gør ondt i ribbenen nu. Jamen, ved du hvad? Du kommer til at ringe til en anden. Nej, du skal hjælpe mig nu. Jeg kan ikke hjælpe dig. Du er ikke ondt. Jeg skal have hjælp nu. Ja, det kan jeg godt følge dig i, men jeg kan ikke hjælpe dig herfra, for jeg ved ikke, hvem du er og hvor du er henne. Jeg er på pleje, Mogens. Jeg skal hjælpe. Det gør ondt i ribbenen nu. Hjælp! Hjælp Jamen, mig! Tag et andet nummer og ring til. Nej, det gør så. Jeg skal have hjælp nu. Ja, men så må du ringe til et andet nummer. Nej, jeg skal have kraftedeme ikke ringe til noget andet nummer for helvede. Jamen, jeg kender dig ikke, og jeg ved ikke, hvor du er henne, og jeg ved ikke, hvad for et plejehjem du er på, eller noget som helst. Nej, men det gør så ondt nu. Ja, men så ring til et andet nummer, jeg lægger på. Hej. Kan du ikke ringe til Heidi? Jeg kender ikke Heidi. Ring til Heidi. Jeg kender ikke Heidi. Og ring så til Heidi for helvede!